udbruds 20, der vil der så, hvis der bliver for store lange sagsbehandlingstider, politiet kommer ikke, når vi har indbrud, så vil det på et eller andet tidspunkt skabe drabeskrig. Ja, og det risikerer man. Det risikerer man ikke. Du tror ikke, at hashandleren kommer og piver over, at de får opmærksomhed? Nej, så kan man sige,